Jeg har altid troet, at min skytsengel havde form som en bjørn. Jeg ved ikke helt hvorfor, men der er et eller andet magisk over bjørne. Det kommer nok tilbage fra en form for tryghed, fra ens gamle sovdyr. Men der er også en eller anden form for styrke og frygt over bjørne. Det er det, som om den våger over mig. Lidt ligesom dig. Tænker bare lidt måske. Det er en lidt anden race og en lidt anden størrelse, end du har. Forstår du, hvad jeg mener?